Hej alle sammen. Det er onsdag morgen, og jeg vil lave den her lille video, fordi at mit samarbejde med Gardenia endelig er blevet offentliggjort. Og jeg glæder mig sygt meget til at vise det. Det er allerede på bloggen nu, så den her video bliver en lille ekstra ting. Jeg sidder her derhjemme og har The Shoes. Gardenia bliver 75 år, og som I kan læse i mit indlæg, så er det noget, der betyder rigtig meget for mig. Både sko og Gardenia. Så jeg er vildt glad for at kunne lave det her samarbejde. Men jeg vil lige give jer et closer look. Denne her bad boy, yes, det er en lille pump. Den er lavet i mørkeblå lak, patent læder, og så har den en hvid strap bagpå her, sådan en, man kan hive i, og så er den ret dyb i udskæringen her foran og spidssnude. Elegant, ikke? Hælen er sådan, ja, hvad er sådan noget, 4-5 cm høj, så det er en god hverdagshæl. Og rigtig kraftig, så den er faktisk virkelig god at gå i. Her er mine sko, som jeg har designet. I skal købe dem, når de kommer ud.